Signe, er du god til at synge? En audition? Skal jeg synge nu? Jeg fandt en sang på vejen, en lille hjemløs en, med store runde øjne og to små trætte ben. Jeg tager lige noget mere. Kom. 35-årige Signe Molde er aktuel vært på DR-programmet X-Factor. Privat er hun gift med Peter og mor til deres to børn på 1 og 6 år. Signe har ikke gjort et stort nummer ud af at fortælle sin 6-årige datter Penny, at mor skal på tv. Men det er dog ikke gået helt ubemærket hen. Hun havde vidst godt, at jeg var noget med, at jeg arbejdede på X-Factor. Men så sagde hun sådan, er du sådan i fjernsynet, kan man se dig? Og sådan noget. Så siger jeg, men jeg ser mig sådan lidt her i programmet. Nå, okay. Og så første gang Anne Linnet kom på, så sagde hun, ej, er det virkelig dig, mor? Det var meget sødt, synes jeg. Altså ikke, at jeg ikke synes, at Anne Linnet er flot, men jeg tænkte, det var trods alt hendes mor. Det burde hun da måske kunne se. Selvom Signe har lavet tv i mange år, både foran og bag ved kameraet, er det alligevel noget helt andet at skulle være vært på et kendt tv-program. Jeg tror, den største udfordring har været og er at finde ud af, hvordan jeg ligesom kan være med i et program, der er så stramt formateret og samtidig have fornemmelsen af, at jeg har mig selv med i det. Det er rigtig sjovt at prøve at sige, okay, det er meget, det er en fuldstændig klart defineret rolle, jeg har her. Jeg skal ikke særlig meget, jeg skal styre det, jeg skal hjælpe nogle deltagere med at komme frem, fremstå bedst muligt i det her program. Og så skal jeg sige utrolig mange gange i træk de samme ting. Send en sms. Det her var, hvad synes du, Blackman? Som jo er helt det samme. Og det synes jeg faktisk er skægt at prøve og sådan finde ud af, hvordan jeg kan gøre det på min måde. Efter de første programmer er sendt, bliver hun ofte genkendt på gaden. Noget, hun ikke har vendet sig til endnu. Der er lige pludselig ligger folk mærke til, at det er mig, der går på gaden, eller prøvet nogle gange sådan netop sådan nogle piger, der siger, gud, det var hende fra X-Factor. Og jeg tænkte, what? No. Selvom det er sjovt at lave X-Factor, har det sjoveste alligevel været. At lave audition-programmerne. De første programmer. Hvor jeg jo står, altså ligesom når man sidder derhjemme i stuen og ser de færdigklippede programmer, så står jeg jo ude bagved sammen med familie og venner og ser det live, uredigeret. Det synes jeg har været rigtig sjovt. Jeg har virkelig meget respekt for dem, der stiller op. Altså jeg synes, det er så cool og så modigt, at man ligesom siger, det her, det kan jeg godt. Og nu skal I se, hvor god jeg er. Altså det med at ture stille sig ind, fordi hvis jeg skal synge, så gør jeg det jo altid lidt for sjov. Og så er jeg jo ligesom beskyttet, fordi jeg har sagt på forhånd, jeg synger ikke godt, og nu laver jeg bare sjov med det. Det er jo meget nemmere end at sige, jeg synes faktisk, jeg synger godt, og det er det her, jeg gerne vil. Og nu stiller jeg mig op på jer alle sammen og synger, ikke? Der har man jo meget mere på spil. Det vil jeg ikke ture.